Hej idioter, og velkommen til en ny video på kanalen. Hvis I ikke har set vores forrige video, så har vi lavet en video om, hvem der skal være med i vores fodboldidioterne cup. Og det var pisse fedt, hvis I gik ind og så den, fordi der er stadig sindssygt mange af jer, der stiller spørgsmål, og vi forklarer altså alting i den video og i en foregående video. Desværre kan I ikke komme og se på. Vi havde håbet på, at I måtte komme og se kampen og møde jeres måske favorit YouTuber, men det kræver, at vi får en hel masse tilladelser, og det kan vi ikke nå at skaffe til den tid. Så når vi planlægger det nummer 2 turnering, hvis det går godt, så kan det være, at vi får lidt større venue, og vi derfor kan have nogle af jer med på lægterne. Det var skide sjovt. Yeah. Så husk at smide et kæmpe stort like på den her video, hvis I godt lide fodbold. Husk at subscribe, fordi at der kommer meget mere fodbold. Og i dag, som jeg læste titlen, så handler det om Copa America. Jeg ved faktisk ikke, om det står i titlen. Vi har nok lavet et eller andet clickbait med, at Messi kommer til at spille de næste 2 år. Men i hvert fald ja, Copa America. Messi ser rødt. Messi ser rødt. Gabriel Jesus græder. Ja, det gør han. Og han smadrer ud over det hele. Han smadrer bare. Men vi starter med det, der nu er main focus. Brasilien vinder deres 9. titel. Ja. Der er meget diskussion om, om det er fair. Der er meget diskussion om korruption. Men de vinder deres 9. titel, og er nu kun 5 titler efter Argentina, og 6 titler efter Uruguay, som der har flest i den her turnering her. Yes. Hvad vil du sige har været det mest underlige ved den her turnering her? Var. Ja, 100% var dommerne. Det er meningen, at dommeren skal være så usynlig som overhovedet muligt. Og det tror jeg ikke, de har fattet nede i Sydamerika. For hold nu kæft, for har de lavet mange opsigtsvinkende ting. Ja. Det er sådan helt vanvittigt, hvor meget rav de har lavet i den. Det er nemlig helt fucked. Og det bringer os nok også til det, som titlen kommer til at handle om. Messis mulige band i 2 år. Messi han bliver bandet på grund af de kommentarer, I kommer til at høre her. Desværre kan jeg se, det hele er fikset, så Brasilien kan vinde. Jeg håber virkelig ikke, at VAR og dommerne kommer til at have noget at sige i finalen. Det, at jeg blev smidt ud, kunne være aftalt højere op i systemet på grund af nogle af mine kommentarer efter semifinalen. Jeg tog ikke til præmieoverrækkelsen, da jeg ikke behøver at være en del af korruptionen. Jeg tvivler ikke på, at Brasilien vinder i morgen. Og det skete jo også, at Brasilien vandt. Altså, det var jo også fortjent event. Den skal vi også lige lægge ud. Jo! De var et bedre hold. Selvfølgelig er de et bedre hold end Peru. De spillede også bedre, og havde mange flere chancer. Ingen tvivl der. Men de får også et VAR-straffe, ikke? De får et straffe til allersidst, som, hvis man har set de andre kampe, i hvert fald ikke burde være et straffespark. Og jeg vil gerne vide med, at alle Argentina-fans, mig selv inklusive, alle Messi-fans, de sidder derhjemme og tænker, hvordan kan det nogensinde være et straffe skulder mod skulder, når der i semifinalen mellem Brasilien og Argentina bliver begået 2 klare straffespark. Det er altså flere eksperter i Danmark har været ude at sige, at selv uden dommercertifikat, så kan man se, at det der både er straffe og direkte rødt til Arthur, i hvert fald på en af situationerne. Så jeg tror, der er mange, der sidder her nu. Ja, det er ikke kun Argentina-event. Der var ikke rødt kort i går. Hvis der er det, så skal der være rødt kort, hver gang der bliver givet skulderskub, eller straffe, eller ja, frispark, eller et eller andet. Så det var helt salas. Jeg synes ikke, at det havde den største indvirkning på selve kampen. De var bagud. De var bagud, men Brasilien var nærmere til 91 minutter, ikke? Så altså, det er selvfølgelig svært at sige, om det var kampafgørende. Jeg synes ikke, det var den største faktor. Hvis det er det, der irriterer mig mest, det er, at Everton ikke får lov til at sparke. Ja, ja, true. Men ja, det er stadigvæk, det betyder noget. Peru, de kunne godt mærke, okay, nu når de det i hvert fald ikke. Nej. Peru var en mand i overtal. Gabriel Jesus, han får et andet gul kort og bliver sendt af banen. Og ja. Og græder oprørt, det var det, vi lige kom til at nævne lidt i starten. Han slår faktisk ud efter VAR-skærmen. Han er en såret mand, han har spillet en fantastisk turnering. Ja, 100%. Scorer mål, ligger op til mål i finalen her. Og bliver så sendt ud. Og jeg tror også, han tænker, det kunne godt fuck os op her. Ja, 100%. Så det er derfor, han bliver ked af det. Og derfor så er det også sådan lidt, det straffespark der, det skulle aldrig have været der. Det slukkede fuldstændig drømmen for Peru, og der var ikke straffe. Så det er en underlig kendelse. Men det er spændende at se, hvad det hele her det får konsekvenser, om Messi han bliver bandet i 2 år. Ja. Det har kommet med bolden ud at udtale, som er den sydamerikanske, hvad hedder det? Spillerunion, ja, eller en klubunion, ligesom der er UEFA i Europa, ikke? Præcis. Så spændende at se, om Messi overhovedet får lov til at spille næste år, hvor der er Copa America igen, bare i Colombia og Argentina. Og der er VM-kval. Nå, men det er i hvert fald spændende at se, hvad der sker. Der var lige en lille break, fordi der var en, der ringede til mig, men det har vi selvfølgelig klippet ud. Eller har vi? Eller har vi det.
En anden ting, der er sjovt, det er, at Brasilien nu har spillet 5 gange på hjemmebane. Mm. Og de har vundet alle 5. Ja. Det lagde jeg også godt mange til kommentatoren, der sagde i går. Det er en lidt underlig statistik, men igen, er det korruption? Brasilien er kendt for at være det bedste hold. Ja, i hvert fald i Sydamerika. Ja. Og muligvis en af de hold, der spiller allersmukkest fodbold i hele verden. Så er det en blanding af, at de er gode, og de måske får dommerhjælp, ligesom nogen vil mene, at Barcelona har fået i mange år. Jeg vil med glæde tilkendegive, at de har fået det dengang, da vi spillede mod Chelsea. Det samme med Real Madrid. Real Madrid spiller godt, men får de også noget dommerhjælp en gang imellem? Det er svært at sige. Jeg tror, altså jo selvfølgelig, men jeg tror lige så meget, det er stemningen. Altså, hvis der sidder 30.000 fans og sidder og råber dine navne, så tror jeg også, det gør et eller andet. Jeg tror virkelig, den der hjemmebanefordel i Sydamerika gør så meget. 100%. Altså, helt vanvittigt meget mere, end vi europæere vi lige går, tror jeg. Og der er forskel på, at der er, jeg ved ikke, om man kan sidde på kampen af 50.000, 60.000. Ej, kampen af, der kan sidde næsten 100.000. Okay, så siger vi 80.000 og sidder over på Messi. Der er bare forskel på, at det er turister, og det er folk fra dit eget land, der sidder over på dem. True. Så jeg tror primært, det er det, der gør det. Men Brasilien, de har også været igennem nogle byer, hvor de ikke har været lige så vældigt. Mm. Så det har været lidt sjovt. Det er et land, der er splittet lidt i, om de kan lide landsholdet eller ej. Ja. Men de slutter selvfølgelig af på Maracanã. Hvor de elskede. Ja, det er en kæmpe fodboldby. Så det er bare lidt sjovt det der med, at de har vundet 5 ud af 5 på hjemmebane. Og de vinder den her gang. Og der har været nogle tvivlsomme kendelser. Ja. Det kan man kun være enig i. Og der har været nogle underlige hold, som der har fået annulleret samtlige mål i kampe. Ja, der var Venezuela, ikke? Der var det 4 eller 5 mål, de fik fjernet mod sig på grund af VAR. Det. Blandt andet også Uruguay, de fik også hyttet 3 mål tilbage på grund af VAR. De var der vist nok, men igen, det er vildt, hvad VAR kan gøre for fodbold. Fordi Uruguay havde i hvert fald scoret 3 mål, hvis ikke der var for VAR. Ja. Så det er sgu rimelig vanvittigt, hvad VAR kan gøre. Ja, og det er jo fair nok, fordi det er jo de fleste af dem rigtige kendelser. Ja, jeg synes, der har været nogle tvivlser, men de fleste er jo rigtige, ja. Og det er jo derfor, man bruger VAR. Men det er bare en ting, ødelægger det fodbolden? Det kan I eventuelt skrive ned i kommentarfeltet, om I synes, VAR ødelægger fodbolden. Nu til nogle lidt sjovere ting. Mm. Nogle awards, som de her spillere lige har fået her. Dani Alves, udover at han er den første spiller til at vinde 40 pokaler, det vil sige ikke individuelle titler, men Serie A, La Liga, Copa America, alle sådan nogle titler. Han er den første nogensinde til at vinde 40. Ja. Han er færdig i PSG. Mm-hmm. Hvor skal han hen? Det er et rigtig godt spørgsmål. Jeg håber, som jeg sagde i et par videoer siden, at han tager til Beckhams klub. Miami? Ja, altså jeg ved, ja, han har jo lige vist, altså han er turneringsspiller. Ja, det er nemlig det. Han blev også turneringsspiller. Ja. Han er en ældre mand. Han er højre bak, men... Men jeg synes stadig, han har niveau til at kunne spille topfodbold. Jeg vil bare sådan... Jeg vil synes, det var sjovt, hvis han tog over og spillede mod Slatern og nogle af dem. Ja, jamen jeg er helt enig. Jeg håber også på, at det bliver noget MLS. Jeg håber ikke, han går Kina. Nej, og jeg håber heller ikke, at der har været noget snak om, han skal tilbage til Barcelona. Der har været noget snak om, han tager til Liverpool og være backup. Ja, det er underligt. Jeg synes også, begge ting, det vil være underligt for Dani Alves at slutte af som backup. Også selvom der er mulighed for at vinde nogle fede titler igen. Så synes jeg, ikke skifte til Liverpool. Jeg tror, at Liverpool skal nok vinde noget mere. Faktisk, du kommer til at få hate på den. Ja, det går nok. Men jeg håber også, at han tager til MLS. Ja. Det kunne være fedt at se ham derovre. Også fordi, at forsvarsspillerne i MLS, det er ikke det bedste. Nej, og angriberne er gode. Altså, det er gode angriber, der er derovre. Det kunne være sjovt. Det kunne være rigtig, rigtig sjovt. Ja. En anden ting, det er Alisson, når vi lige snakker i Liverpool. Mm-hmm. Han vinder Golden Glove. Ja. Han har vundet Golden Glove i Copa America, Premier League og Champions League i den her sæson her. Det er heller aldrig set før. Nej. Slået Messi ud 3 gange i træk. Slået Messi ud 3 gange i træk, den kunne vi godt have undladt. Men ja, det var du ret i. Jeg prøvede at lade være med at sige det. Ja, det tænker jeg nok. Er han i overvejelserne til at blive verdens bedste fodboldspiller? Verdens bedste fodboldspiller? Nej. Verdens bedste målmand? Ja. Okay. Men han sagde ikke i nærheden af at være verdens bedste fodboldspiller. Men det er jo sådan lidt, der er mange, der siger, at Messi kan ikke vinde den. Selvom i min optik, lige meget hvad der sker, lige meget... Altså, han er ikke engang den bedste i Liverpool. Messi, han er den bedste fodboldspiller i verden, i min optik. Men hvis man går efter det, de har gået efter nogle af de sidste par år, ja, hvem vinder flest titler? Ja. Hvem er på de mest vindende hold? Hvem spiller mest og sådan noget? Ja, på det punkt, ja, så er han.
Men fordi jeg synes ikke, han er den bedste spiller i Liverpool heller. Han, jeg, nej, nej. Der, der ligger han nummer 3. Nej, nej, præcis. Men, igen. Mm. Mo Salah, han er også lige blevet slået ud af African Cup of Nations. Hvad hedder han? Van Dijk? De tabte finalen. De tabte finalen i en, i en lorteturnering. Det, var, altså, det er en turnering, der er lavet for, at man ikke spiller venskabskamp. Så det er jo ikke en rigtig turnering. Nej, nej. Jeg er også selv nede at se den. Altså, stemningen er heller ikke på niveau med en EM eller VM slutrund. Den kunne han ikke engang vinde. Er Alisson så manden, der kan vinde? Ja, hvis man ser på det på den punkt. Altså, hvis du kigger på titler og sådan nogle ting, så er han den, nok den mest vindende fodboldspiller, der er i år. Sådan af store titler. Så på det punkt, ja, så skal han jo åbenbart vinde. Jeg er ikke enig i det. Jeg synes ikke, han er nærmere at være den bedste i Liverpool. Så jeg synes heller ikke, han er nærmere at være den bedste spiller i verden. Jeg synes stadig, Oblak er bedre. Ja, jeg vil stadig hellere have Oblak på mit hold, end jeg vil have Alisson. Jamen, jeg er helt men det er lige meget, om jeg er United-fan, Liverpool-fan, eller hvem der er fan af. Jeg vil bare lige lægge den op. Ja. Det er også en ting, jeg skrev ned i kommentarfeltet. Fordi jeg synes, det er lidt spændende, det her. Luka Modric, han vandt, selvom han ikke vandt VM. Mm. Jeg synes, det skulle være en fransk mand, der vandt det år. Eller Messi selvfølgelig, men det er fordi, jeg er Messi-mand. Men der er jo enig at sige, der burde der være en fransk mand i min optik, hvis man går efter de ting der. Så det er spændende at se, hvad der sker. Det kunne også være fedt, hvis det var en målmand, der vandt. Men jeg synes bare heller ikke, han er verdens bedste målmand. Jeg vil synes, det gav et forkert signal, hvis man kigger tilbage om 10 år, at det var ham, der havde vundet. Ja. Nej, men jeg... Virkelig. Fordi i Liverpool, jeg har sagt det mange gange før, hvis ikke han havde Van Dijk foran, så har han heller ikke fået løbet. Så er de ikke ligget så højt. Ligaspilleren har ikke fået, hvad hedder den, Golden Glove. Så det er 100%, den kan jeg overhovedet ikke se han får der. Og heller ikke i Champions League for den der skyld, så har han heller ikke fået den der. Nej. Og så har han ikke vundet nogen titler. Cool. Jamen, jeg skulle bare lige smide den op. Ja. Og så i hvert fald min sidste ting. Jeg har også en. Du har en sidste. Nå, så tager vi lige en først. Okay. Det er, at det var bare en lille sjov fact, jeg faldt over. Fordi der er ikke nogen tvivl om, at Brasilien har verdensklasse fodboldspillere. Og alle spillere spiller i topliga. Det er kun, ja, vi kommer ind på lidt senere, der ikke rigtig spiller nogen superliga. Men jeg faldt lige over, at Peru, som var dem, der blev nummer 2, det havde en samlet holdværdi på 46 millioner euro. Til sammenligning med Brasilien, som er 970 millioner euro. Det siger lidt om forskellen af klassen på de to hold. Ja. Så derfor tror jeg, at min største overraskelse, det er Peru i finalen. Ja. De har haft en lidt lettere vej end nogle af de andre. Det kan man så snakke om, men at de er i finalen, det synes jeg er rimelig vanvittigt. Det er vanvittigt, og de fik jo også på den tredje plads i deres gruppe. Ja. Der er mange ting, der ikke ligner, det vil gå Perus vej. Og jeg tror også, kommentatoren sagde i går, at Perus træner er brasilianer, og var med til at slå Peru ud af et VM. Nej, kom han ikke fra Argentina? Fordi han der snakker om... Nå, det var Argentina måske? Ja, jeg tror, det er Argentina. Nå, så var det sådan, det var. Og var med til at slå Peru ud af et VM, hvor Argentina så gik hen og vandt. Ja, i 86. Så det er sådan lidt sjovt, at han nu er deres held, fordi ja. Peru har vundet 2 Copa Americas, og han fører dem til en finale, efter de kun er kommet på en tredjeplads, og tabt kæmpestort til Brasilien i gruppespillet. Han var også træner til VM. Ja, jamen, det tror jeg også noget. Hvor de også spillede, altså de spillede også godt til VM. Det er jo lidt, de ikke kunne gå videre, men de spillede stadig godt. Jeg synes, det var meget godt, at de gik videre. Ja, det var i stedet med Danmark, kan man sige. Men de spillede næsten bedre end Danmark i den kamp. Ja, jamen, det synes jeg også. Og så, det er en anden video. Men rigtig spændende, og godt gensyn med Flores, der er tidligere OB'er. Fedt at se ham i en Copa America-finale, det havde jeg ikke regnet med. Nej, det tror jeg ikke, der var nogen, der havde. Men ja, nu til det, som jeg synes er det fedeste ved hele turneringen. Det var ikke manden, der kom med i stedet for Neymar, men det er manden, der ligesom har taget over, hvor Neymar skulle have været. Mm. Everton Suárez bliver topscorer til turneringen. Ja, delt. Ja, sammen med en peruvianer. Mm. Men bliver topscorer til turneringen. Han bliver man of the match i finalen. Han er 23 år gammel. Mm-hmm. Han har kun en værdi på 150 millioner kroner. Og han spiller stadigvæk i Brasilien. Hvor skal han hen? Det nemme valg vil jeg sige PSG, ikke? Men det vil også være det kedelige valg. Jeg tror, han ryger til... Han bliver et år mere. Selvom man sagde efter kampen i går, han bliver solgt, så tror jeg, han bliver et år mere, og så ryger han til Juve næste år. Okay. Sygt nok. Ja. Jeg ville jo ønske, at Barcelona de kiggede på sådan nogle spillere, i stedet for at kigge på en spiller som Neymar, som der har en gang fået klubben op. Og som koster en... 1-2 milliarder. Ja, det kommer han i hvert fald ikke til at koste. Everton Suárez har så kun en markedsværdi på 150 millioner. Mm. Den er nok stedet lidt under Copa America, fordi han gjorde det så godt. Men stadigvæk en billig spiller.
Det er også, jeg synes, det er underligt, at man ikke kigger ned. De har kigget ned før. Altså, de har efterhånden hentet et par stykker fra den brasilianske. Så jeg synes faktisk, det er lidt underligt, at de kigger mere på ham. Ja. Fordi jeg vidste godt, hvem han var. Men jeg har aldrig set op sådan, at de sidder og spiller fodbold før i Copa America. Og han er satme dygtig. Ja. Han er virkelig, virkelig god teknisk på en bold. Han er klart breakout star i den her turnering her. Ja, det synes jeg. Det bliver spændende at se. Jeg håber, han bliver solgt. Jeg håber, han kommer til en, i hvert fald en europæisk subtopklub. Ja. Jeg kunne også godt forestille mig en klub som Atletico Madrid, eller... Ja, det kunne også være spændende. Eller Sevilla, eller sådan noget. Det er jo mest, fordi jeg godt kan lide spansk fodbold, så... Ja. Jeg håber, han kommer til spansk fodbold, okay? Jeg vil også håbe, at han kommer til Premier League, men det vil være mere for min skyld som Premier League-fan. Ja. Han vil ikke passe ind i særlig mange klubber. Jo, City, men ja. De mangler bare ikke flere venstre wings, altså... De mangler generelt bare ikke noget, føler jeg. Nej. Så altså, det kan man jo sige, at en spiller som Gabriel Jesus, som spiller en rigtig god turnering, han er altså backup-angriber i City. Ja. Det er egentlig vanvittigt at tænke på. Jeg tror også, hvis ikke Jesus havde fået rødt kort, så var han blevet man of the match. Han spiller en vanvittig kamp, indtil han bliver sendt ud, og han er... Ja, hold kæft, hvor kan jeg godt lide den spiller. Ja, jeg kan også godt lide. Det er en af de spillere, jeg i City jeg rigtig godt kan lide. Fedt. Nå, men det var egentlig det for den her video her. Ja. Tusind tak, fordi I har set med. Husk at gå ind og tjekke vores forrige video. Og ja, smid et like, subscribe, og det vil bare gøre os skideglade. Vi er så tæt på ramme 11.000 subscribers. Husk at følge os på Instagram også, og så ses vi bare i næste video. Hygge jer i de